Hej Sanne og Hans Jørgen. Vi vil gerne fortælle lidt om eksponentielle udviklinger. I forskriften for eksponentielle udviklinger er A også kendt som fremskrivningsfaktoren. Det vil sige, at A er den konstant, der bestemmer, hvor meget vores oprindelige værdi, altså begyndelsesværdien, enten stiger eller falder per termin, der går for det oprindelige tidspunkt. A skrives altid i decimaltal og ikke procenter. Hvis A for eksempel er 1,08, vil vores nuværende værdi stige med sin egen værdi og 8% heraf for hver gang x stiger med 1. Det samme gælder hvis A er 0,85, så falder vores nuværende værdi med 15% for hver termin. Og hermed kan vi også vurdere, at hvis A er over 1, så er grafen voksende, men hvis den er under 1, men stadig over 0, er den aftagende. For hvis man har over 100% af sin egen værdi for hver termin, så bliver værdien selvfølgelig større, mens værdien bliver mindre, hvis man har mindre end 100% for hver termin, der går. Konstanten B kaldes begyndelsesværdien. Det betyder egentlig bare, at det er den værdi, som vi starter med i grafen, og som vi tager udgangspunkt i forskriften. Det betyder også, at B er skæringen med y-aksen. Når nu vi har fat i x- og y-værdier, er det også interessant at snakke om fordoblingskonstanten. Den generelle formel for fordoblingskonstanten er T2 lig med x2 minus x1. Fordoblingskonstanten kalder vi nemlig T2. Egentlig er fordoblingskonstanten bare den tid, det tager for y1, altså den y-værdi, vi går ud fra, at blive dobbelt så stor. Og eftersom x er antal terminer i en eksponentiel forskrift, er fordoblingskonstanten altså x2 minus x1, for vi prøver jo som sagt at finde tiden mellem den oprindelige y-værdi, som er y1, og den fordoblede y-værdi, som er y2. Nu vil vi gå videre til beviserne for formlerne for at finde A og B i en eksponentiel forskrift. Vi vil starte med at bevise formlen for B. Med de 2 punkter på grafen og de 2 forskrifter, vi kan lave ud for punkterne, kan vi omskrive forskriften, så vi isolerer B. Vi dividerer med AX, x'ene på begge sider, og så er B isoleret, og vi har formlen for at finde B i en eksponentiel funktion. Nu vil vi bevise formlen for A. Som det står her, tager vi igen udgangspunkt i de 2 forskrifter, som vi lavede ud fra de kendte punkter. Da y1 er det samme som b gange a opløftet i x1, må vi jo kunne dividere med en af de 2 på hver side af lighedstegnet, og så er formlen stadig sand. Det er det, vi gør her. Det gør vi, og da b'erne nu går ud med hinanden på højre side af lighedstegnet, kan vi nu omskrive højre side af lighedstegnet, fordi hvis man dividerer 2 tal med hinanden, som begge er opløftet i et eller andet tal, så kan man omskrive det til, at det tal, der er opløftet i noget, nu kun er opløftet i den første potens minus den anden potens. Så det kommer til at se sådan her ud. Ja, og for at isolere A, kan vi nu tage den x2 minus x1 rod af begge sider af lighedstegnet, og så står A alene, og vi har bevist formlen. Her. Vi vil gerne takke A for denne gang. God jul og godt nytår fra Mikkel og Sara.